Jeg står her med lille Mac. Han er 8 uger gammel, og han skal være lillebror til Mimi herovre. Mimi er en voksen hund, og nu skal vi introducere dem lidt for hinanden. Og det skal I andre jo også, hvis det er, I har en hund i forvejen. Og den måde, jeg gerne vil introducere på, det er, at 1. Lad være at gøre det et sted, hvor der ikke er plads. Der er plads her. Det er vores træningsbane. Vi går en lille tur nu her ned i skoven, som vi plejer. Det har han prøvet før. Det har hun også prøvet før. Det, de skal, det er, at de skal lære hinanden at kende jo. Og det, jeg gør nu her, det er, at jeg træder egentlig lige kort på snoren her med Mimi. Sætter ham ned, lige så stille og roligt. Og han kigger, hey, han har set voksne hunde før. Hun ved godt, at det er, hun skal ikke være så voldsom ved valpe. Det er fint, skat. Sådan der. Så jeg tager egentlig snoren her, den lange snor, den er rigtig lang. Så den tager jeg. Nu får de lov lige at snuse til hinanden, han sidder der. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og vi skal ikke bare blive stående her. Vi skal ud og gå en tur. Fordi så er de i bevægelse, og så skal de lære hinanden at kende. De skulle gerne blive bedste venner forhåbentlig. Ikke? Så jeg tager snoren fuldstændig som om, at jeg går med en almindelig voksen hund, som jeg ville. I kan se, at han trækker ind imellem mine ben og er der. Det belønner jeg ham lige for. Det er et safe zone for ham. Klør ham lidt på brystet. Fordi det er sådan en safety zone. Lidt utrygt. Det er en anden hund. Det er en, jeg ikke kender. Mimi, kom. Mimi. Kom, skal han. Og så sidder han der. Det er rigtig godt. Og så vil jeg gerne ud og gå en ordentlig tur med dem. Skal I se her. Så hvis I følger med, det er altså noget, I også kan gøre derude. Mimi, kom. Kom. Mac. Han kan selvfølgelig ikke gå så stærkt, fordi han følger jo ikke så hurtigt med. Altså, han har stadig 4 ben, de er bare ikke lange. Men han går med her lige så stille og roligt. Går sammen med mig. De har muligheden for og snuse til hinanden, hvis de gerne vil. Vi kan godt se, at han er jo bekendt med mig. Så han søger jo selvfølgelig min retning hele tiden. Og det kan I se der. Stopper jeg lige, og lige er. Sådan der. Det er godt, Mimi. Sådan der. Det er godt. Der er ikke den store med det her, og det er jo super heldigt, kan man sige. Det er ikke alle møder, der går lige så stille som det her. Men lad os nu gå en lille tur sammen. Mac, kom, Mimi, ja. Og så går vi bare, fordi her der har de muligheden for, det er godt dreng, der har de muligheden for egentlig at snuse til hinanden, hvis de vil, fordi de skal jo også til at være sammen, og det introducerer vi, fordi at Mimi alligevel er her i feriekoloni, ikke? Så, og de først, han skal først hjem om en uge, når de har været på ferie, de her mennesker, så gør vi det jo selvfølgelig for dem. Du kan også selv gøre det med dine egne avler, hvis du synes det er okay, ikke? Eller avleren synes det er okay, at det er, at de tager den gamle hund derhjemme, gamle, uanset hvor gammel den er, den anden hund, I har derhjemme, og egentlig går en tur sammen på kennelen, hvis det er en kennel, I har fået den fra, fordi det er vant at omgive sig for den lille hund jo, og det er jo det, der er det væsentlige. Og det han gør, det er, at han følger jo egentlig bare efter mig, fordi det gør han jo også, når han går sammen med de andre små valpe. Mimi, kom. Jeg skal lige have hende til at være med. Skal se her. Hun er ikke verdensklasse til at gå i snor. Så det jeg gør, det er, at jeg træder egentlig bare lige på snoren. Kan se det? Så kan hun ikke gå. Så kan jeg komme op til hende. Så samler jeg hende lige op. Sådan her. Lige så stille og roligt. Og han går selvfølgelig med. Jeg tager lige snoren ud af her. Mimi, bliv. Sådan der. Og så siger jeg til hende, kom plads. Så hun går her ved siden af mig i stedet for. Så har han muligheden for at snuse til hende, hvis det er, at han... Hvis han kan komme med. Kom, dreng. Kom, Mac. Det er også meget varmt for dem, så vi kan altså ikke gå så langt. De skal hen og have vand, når vi kommer hjem, ikke? Så går han hen til fotografen, som han selvfølgelig også kender. Går ned mellem benene og sidder der, fordi det er en safe zone for ham. Så det er jo fint. Kommer jeg lige hen. Mac? Ja, det er godt, dreng. Sådan det er. Sådan det er. Det er jo tryghed. Altså, det er jo tryghed, at jeg er der. Fordi at det kender han. Han siger, der kan man komme hen, og der kan man få sin tryghed. Ikke? Og det er fint. Så det er altså en måde, I kan introducere på. De skal også være sammen, og de skal faktisk introducere sådan, så det er, at hun elsker egentlig at ligge i bur, og det skal han jo egentlig også lære. Og de skal være sammen, når de gør det her. Ikke?
Men nu bruger vi bare lige, og kan vi gå turen tilbage igen. Fordi de skal ned og have noget at drikke. Kom, Mimi. Mimi, kom. Mimi. Sådan der, skjern. Kom plads. Sådan der, så får hun snuset lidt til ham. Det er fint. Så de lærer hinanden at kende, ikke? Hinandens dufte. Det er unaturligt for ham at være sammen med hende alene. Og det er jo selvfølgelig også med vilje, at vi ikke har taget moren med, fordi det kan man jo ikke. Man kan jo ikke tage moren med hjem efter de 8 uger. Så det ville jo være unfair. Så det her, det er altså en måde, at I kan gøre det på lige så stille og roligt. Lad dem snuse og være. Og så, det jeg så gør bagefter, når vi kommer ind, så tager jeg dem ind, og så er de i entréen, altså et mindre rum, hvor jeg også er der, og så er der 2 bokse, og så får de mulighed for at gå ind i dem, hvis de vil. Vi siger ikke, de skal. De får vand og de her ting, men jeg gør det i en mindre lukket rum, altså som en entré. Og så sidder jeg der, så er jeg der lige så stille og roligt, så de lærer de her ting. Mimi, kom. Altså, så de lærer det her med at være sammen på den rolige måde, fordi vi skal jo ikke have en, der hopper og danser og springer. Det er han jo simpelthen for lille til, i forhold til hende, ikke? Sådan det er. Og så er der lige en bonus, ikke? Det er, at når vi går og laver det her, så bliver de små valve sådan set også... Så bliver de også vendet til, at det er at gå sådan nogenlunde pænt. Fordi nu kan I se, hvad der sker, hvis jeg lige stopper hende. Kan I se, hvis han går lidt frem, lurer mig, om han ikke kommer tilbage. Sådan der. Han skal i hvert fald ikke ud og være alene derude. Så allerede der får vi, at hey, når jeg stopper, det kunne godt betale sig at gå sammen med mig. Ikke? Og nu begynder han lidt, så kan jeg snuse til hende. Det er rigtig godt. Jeg vil lige lave det her stop på vejen, og så udnytter han, at hun laver noget andet, og så snuser han til hende. Ikke? Det gør voksne hunde i øvrigt også. Så det er det, vi gør. Så prøv at høre her. Det her, jeg vil ikke sige, det er deres første møde, fordi de har mødt hinanden for 3 uger siden også, hvor de også har været inde i hundegården. Men det er ikke noget, de kan huske på den måde. Det er ikke noget, der ligger fast inde i dem. Så det her er deres første møde med, hvordan skal vi egentlig gøre det her. Og det bruger vi en lille uges tid på at introducere de her 2 sammen. Og I kan se, som han sidder hernede bare, det er jo noget af det, vi prøver at lære hundene. Det er at komme hen og sidde imellem mine ben eller ved mit venstre ben, fordi det er alligevel det, jeg skal bruge, når det bliver voksen. Så det er en adfærd, de kender. Så det er det. Så sådan kan du altså også gøre det. Husk, og hvis din hund er for voldsom, altså den store, tag den i snor, træd på den, så din hund kan trække sig væk, altså valpen, så de finder tempoet i, hvordan vi skal gøre det her. Ikke? Så det er væsentligt, at vi passer på dem begge 2. Ja, det er godt, dreng. Begynder han at sige noget? Hvad er det, han siger, skat? Hvad er det, han siger? Sådan der. Så tør han komme lidt ud af hulen, fordi hun var derhenne. Ikke? Så... Men vi vil gå ind og begynde at arbejde på de andre ting. Så god træning til jer andre. Så vil jeg gå ind igen. Kom, dreng. Sådan det er. Godt, mand.